Så. Nu skal vi lige spille noget funky noget. Det er mega sjovt. Hov. Kom mig. Ej, jeg kan ikke se en skid. Eller. Kig på skærmen. Nå, okay. Jeg sidder og venter på dig. Og jeg spiller til PlayStation 3. Det er sjovt. Der er noget, der siger mig, din losseplads. Jamen, jeg ser det. Jeg går. Og vi filmer til iPad. Kære YouTube. Jeps. Han er bare en noob, ham der. Jonas. Prøv at se, det død allerede. Der er altså en noob. Lidt før. Eller lidt efter, men nej. Og han har også nogle noobede våben. Det er bare mega gode. Jeg har start. Oh my god. Ej, du er død. Ej, det gør jeg Der er også. for ny. Kom så. Det burde sikkert også Kom sådan. nu. Kom. Hvad mener du? Kom. Hvad? Fat det. Oh. Mm. Ja. Au. Au. Måske skulle jeg ikke have sat den på hard. Godt være k-våben. Kraften med syge, mand. Hjælp mig. Du mener vel ikke, du er død nu? Jeg tror kraften, du skal hjem. Hvis jeg skal det, så slutter vi afsnittet. Ja. Hvad laver du? Hvad laver du? Altså, det mener jeg faktisk lige nu. Ja. Du vil sikkert smash, bare fordi du har tyggegummi. Faktisk, de bliver lækker sulten. Så du skal ikke gøre det der. Så lever. Hey. Hey, hvad? Jeg må ikke række bort. Det må du heller ikke. Det må jeg heller ikke. Nå, det gjorde. Du gjorde sådan her. Og lige, vi startede. Ja, det ved jeg godt. Skal vi lige record dem? Nej, det gider jeg ikke. Så taber. Oh my god. Næste gang, så lige godt mig op. Ja. Der. Okay, folkens. Når at vi dør. Så slutter vi. Nej, når vi dør. 3 gange mere. Så tror jeg, vi skal sige tak for den her episode. Ja, det er meget. Mm. Og så køber jeg nogle nye våben, hvis vi taber. Oh my god, du er da bare så negativ. Du Hvad er der tænker galt? overhovedet ikke på det positive. Hvad er der galt med Og vi at er gå 9 op til rust? og 10 år. Og vi spiller ikke for 18 år. Så Men jeg spillede før I er 18.
Hvor er det sjovt. Pis. Jeg tror lige, jeg skal tage min shotgun. Med pusterør. Pis. Kom. Jeg så overleve. I næste episode, jeg tror, at der er Jonas desværre ikke med. Måske. Ja, måske i næste episode. Men så kan jeg godt være, at vi noget lidt længere Ja. til YouTube. Du gør seerne lidt kostsulten. Det kan du også. Du gør sådan. Hjælp. Nej. Okay, nu er vi død. Ja, vi prøver lige at se, om vi kan købe noget. Hov, ej mand, jeg kommer til at tage noget. Det skal være yes, mand. Jeg viser ikke den klamme røv. Hvad sker der nu her? Hvorfor? Når jeg troede ikke det virkede mere. Hvad for en? Hvad skal du, Jonas? Hvad siger du? Det var lige min mor, det der. Hun er meget. Nu er Jonas gået. Så du? Det skal bare lige være meget. Så vil lige vælge min skin. Jeg er inde, mand. Og hvad så? Jeg skal ind. Nej! Jeg skal lige... Nej, jeg har kun 4.000. Så gør jeg så komme ind. Jeg kan stadig ikke. Oh my god. Men. Sorry. I'm sorry. Jeg tror, jeg står i min maske. Den er lidt klam. Det går nok. Den er ikke klam. Det er bare skelet. Ja, men den er stadig klam. Jeg havde Spider-Man af det der. Det er en fucking lorte edderkop. Jeg er ikke bange for edderkopper. Kun nogle gange. Kun når de er bitte små. Selvom det ikke findes. Så får jeg kuldegysning. Når det er fugleedderkopper, vi taler om. Så kan jeg godt. Lige. Eller så er det det omvendte. Ja, det var det. Jeg kan ikke lide stangleben. De er klamme og ulækre og snæskede. Jeg var på at spise en, da jeg var lille. Det er bare Lamo. nu må on. Så gør Jeg tror, vi skal recorde den her episode. Tak fordi I så med.